Moin, det er Peter, ude for PDP-cykel ude i Tynde. Jeg er sådan med hende i hjørnet til min Gazelle Arroyo med Boss krankmotor. Egentlig bare lige for at fortælle, ikke så meget med selve cykel, men at det er rigtig mange, det ved en fejl tror, at man ikke får motion, når man kører en elcykel. Jeg har set med en rapport her fra en cykel, som jeg har nu fra en kunde, der er ved linje for Loud Service, som fortæller mig, at i den her periode vil vedkommende cirka have kørt 3.000 km, hvis hun ikke har en elcykel. Nu har hun cyklet 10.446 km, men det, der faktisk er mest interessant ved det her, det er, at det er blevet cyklet i 1.553 timer, og har kun fået hjælp i 499. For sådan en cykel, som den, der stiger bag ved mig her, den er så intelligent, så den kan mærke, om man har behov for hjælp eller ikke. Og det betyder, at her er blevet så cyklet over 1000 timer under en mindre cykel, og 500 timer over en elcykel. Så det er kommet meget mere emotion ind over konto, som vedkommende Asen vil have fået. Hvis du mangler viden om en elcykel, eller du mangler en ny hjelm, så er jeg her til at hjælpe med at fortælle alt, hvad jeg ved om elcykler, og se om vi kan finde en rigtig cykel sammen, som passer til det. Håber vi ses. Moin.